Flygtningestemmer er et forsøg på at bruge musik til at sætte fokus på, hvordan kan det være at leve som flygtning mange år efter krig og flugt. 3 år før krigen er det. Jeg havde et ønske om at bruge musikken til at formidle et svært emne, som jeg synes mange ikke forstår nok af, eller har en unuanceret og på desværre mange måder fordomsfuld forståelse af. Jeg mærker, at mit hoved er skilt fra kroppen. Sådan helt, jeg skulle holde det i hånden for at komme op på scenen. Musik kan være rigtig effektivt, fordi det formår noget, ord ikke formår. Musik har en evne til at flytte fokus fra det mentale, hvor vi tror, vi har så meget forståelse, men hvor vi ofte ikke har. Musik har en evne til at trænge ind steder, hvor ord ikke kan trænge ind. I vores krop, i vores følelser, i hjertet. Det er hårdt. Det er det. Det har været en proces også at få sangens hårdhed, hvis man kan sige det på den måde, til også at blive noget positivt. Det skal ikke være sådan helt alt for mørkt, fordi jeg vil gerne have, at det bliver håb til sidst, som det har også været. Men selvfølgelig alt det der tunge, det sidder for evigt, som jeg siger. Det har også været en proces og en rejse, hvor at nogle andre mennesker har været med til at leve sig ind. Måske den aller sidste bus. Den indlevelse, de her kunstnere har givet til de her to sange, er helt fantastisk. Kunstnerne og producerne har virkelig lagt hjerteblod i. Jeg tror, det er meget svært at forestille sig, hvordan det er at høre sin egen historie omsat til sang, i hvert fald noget af historien. Den intense oplevelse, det er at få et musisk udtryk for noget svært, man selv har oplevet. Det kan faktisk ikke rigtig beskrives, hvordan det er. Men det virker meningsfuldt.